For 3 hours in the back door is there. Der skal du lige mene, at klodsen den kom lige en stykke længere frem. Er vel ude på omkring. Ah, det er hård slædegearing. Det er 40 meter til tempogigante. Big Mama og Søren Dahl, som nu kører med to IV-kårer i stærkslæt. To IV-kårer i 8'er. Men det blev i første omgang, han kom af hullerne. Gik den ene motor simpelthen. Så er vi klar til at prøve igen. Big Mama og Søren Dahl. Og
igen går traktoren ud. Prøv at se kassen.